Det var gennem røret her, at ordrene indløb tilbage i 1938, da Finn Pindholt startede sin elvirksomhed. Hans primære kunder, jamen det var de folk, der var her i byen dengang. Der var jo 2-3 købmænd, og der var cykelhandlere, som vi siger, og bager og slagter, men der var jo også landbrug, og det var de primære dengang. I dag er det barnebarnet Claus Pindholt, der har skoene på, som ene ejer af virksomheden Niels Christian Pindholt ApS. Det er kundernes behov, der stiller krav til os. Det er der, vi skal agere efter. Og ageret, det har Pindholt ApS. I takt med udviklingen har de formået at trykke på de rigtige knapper, så virksomheden i dag har en helt anden lyd. Ja, det er Pindholt. Hvor der var de der 3 primære arbejdsområder før, der er svært for mig at sige, hvad der er vores primære arbejdsområde i dag. Det er, jeg er stolt af, at jeg kan sige, at vi er sådan set er på hele paletten. Der er vi lidt atypiske, men vi har bredt os til alle områder. Da Claus' far i 1981 overtog firmaet, fornemmede han, at nye vinde blæste. Vores kunder fik et andet behov. De fik nogle opgaver, som vi gerne kunne løse, og det har min far været så forudseende at kunne se dengang, og han har sat den udvikling i gang. De nye opgaver lød på alarmer, telefoner og netværk, og kunderne var banker og forsikringsselskaber. Filosofien i virksomheden var klar. Det her, det vil vi også, og vi vil være med. Det vil vi også kende, eller det vil også være en af vores kompetencer. Og det er så det er den egentlige start. Udviklingen har bragt den lille virksomhed nye steder hen, og i dag ligger 80% af omsætningen inden for alternativ energi, såsom husstandsvindmøller og solcelleanlæg. De specielle tiltag, vi har gjort her for at komme ind på de ting, jamen det er jo, at vi har lavet en stringent og aftalt markedsføring imellem TS-center. Der er simpelthen været koordinator og sekretær ind over at lave fælles markedsføring for os. Ja, det vil sige, det er de to, der er styr over nu. Opskriften på succes drejer sig ifølge Claus Pindholt om løbende uddannelse og dygtiggørelse, men også om at skubbe til døre, der allerede står lidt på klem. Det kan være de her ting, som regeringen laver med tilskudsordninger. Det kan være lovmæssigt, at der er afskrivningsmuligheder, der er nu her på husstandsvindmøller og solceller. Men det ligger jo lige for at tage det op. Der er ingenting her, der er prøvet nu så. Nej.